der er blusset. Og ryster den her en rystebold ind. Så er den klar, at jeg skal afsted. Det har under de to holder. Og der kan man have noget i, man kan have alt muligt andet i. Og man behøver ikke have begge to med. En kort dag, så har man bare en med. Den anden, den er en lille smule større, det er fordi, der er en pilleæske inde. Og der er jeg selvfølgelig puttet min carb control, som jeg tager inden jeg spiser. Og så min thermofight, som jeg tager efter jeg spiser. Men i dag skal jeg længere, så jeg begge to med. Dem der tager jeg ikke med. Den har jeg også brugt. Så er altid en keto energi med. Jeg ved aldrig, hvad man får brug for. Den er direkte at hælde ned i munden, uden at jeg behøver at have noget vand med. Og så er altid en kop te med. Ja, det ved jeg ikke. Du kan bruge lidt med, hvad te det er, men den grønne te, den synes jeg er god. Så her har jeg te. Så er jeg kommet en skefuld keto creamer i. Så er den også klar. Det skal også med. Den skal ikke med. Og så er altså nogle snacks to go i dag, da de går nok meget røde, kan jeg se. Lidt tomater og lidt peber. Nogle gange spiser jeg det hele, nogle gange spiser jeg bare noget af det. Men hellere have for meget med, end for lidt med. Hvis det er en længere dag, så har jeg altid en ekstra vand med. Og så har min kollagen, min gonet-drink med. Nu blander jeg den ikke lige nu, men den er super lækker og rød, men det er en drink, fordi kollagen virker bedst om natten. Men det vælger jeg ikke at have med i dag, fordi det kun er en kort dag.